Camilla, du skal ud og bade lige om lidt. Hvordan har du det med det? Ikke så godt. Jeg tror, det bliver koldt. Ja? Meget. Hvorfor er de skal ud og bade? Fordi vi skal lave en reklame for den store vanddag, som ungdomsskolen har. Og så er det bare en god idé at hoppe ud i vandet, eller hvad? Ja, fordi det var den bedste idé, vi kunne få til at lave en god reklame. Godt nok. Vi mangler bare Emil. Skal vi gå ned og mærke på vandet? Ja! Og jeg tror, det bliver meget koldt at komme ud i vandet. Er det koldt? Ja, det er meget koldt. Jeg fik både på det. Nu kommer Emil. Nu kommer Emil, så er vi klar til at ud i vandet. Du er flot, Emil. Hvorfor er det sådan, det her det var resten, så der på? Hvor er du fin, Emil. Emil, er du klar til at tage ud i vandet? Det er jeg ikke. Skal vi prøve at komme ud? Du får et kamera her. Så. Værsgo. Du skal ikke sko på, eller noget? Kan I huske, hvad I skal gøre? Ja. Jeg filmer. Vi skal ud, og så ligger vi os, og så skylder det vandet, og så skal jeg prøve at sige det der. Vi ligger på stranden. Nej.